Nu er jeg så i den heldige situation, at på falderæbet, lige før min dagpenge udløber, der får jeg faktisk et job som fuldtidsansat funktionær. Hvor lang tid skal jeg arbejde, før jeg har en ny dagpenge? Så skal du starte, så er du jo forfra. Ja. Svaret er 14 måneder. Et normalt arbejdsår er 16 uger og 40 timer. Så man skal faktisk arbejde 14 måneder fuldtid for at genoptjene dagpengeret, som reglerne er i dag. Det var en serviceoplysning. Jeg troede, det var et år. Hvad frygter du mest, hvis det er rød blok? Der er sådan blå blok, der kommer til. I virkeligheden frygter jeg jo, at det, der sker, det er det samme, som der skete sidste gang, at da Thulesen Dahl fandt på det der med dagpengereformen, ikke? Og de stod stemte det igennem, og så går der 4 år mere, og så vinder vi sammen med de radikale, som blokerer for, at vi kan lave det om. Ja. Og så hver gang vi ryger over på den blå side, så bliver det lidt ringere, og så blokerer de radikale for, at vi kan lave det om. Og det kan man jo sige, det er jo ærgerligt for os, fordi alternativet er jo bare, at vi slet ikke går i regering. Du skal ikke svare på det, Jens sagde. Nej. Men du skal sige, hvad du frygter, hvis vi fortsætter. Jeg frygter mest, at man kommer i den der situation, hvor man siger, at man kan løse en række af de udfordringer, som vi har talt om i aften, og som jeg i hvert fald har prøvet at skitsere, jeg tror, der kommer i årene fremover, at man kan løse en række af de udfordringer ved at sige, at det håndterer vi ved at lave kædeansvar sociale klausuler, og at man kan håndtere det ved at sige, at det her problem med, at vi er udfordret af at leve i et åbent Europa, hvor vi har arbejdskraftens fri bevægelighed, der bliver vi ikke udfordret på de ting, som vi har været vant til. De ting, som vi kender som nogle velerhvervede rettigheder, dem kan vi bevare i fremtiden. Det frygter jeg sådan set, at man kommer til at lade være med at tale om, for det kommer ikke til at ske. Jeg har grundlæggende en meget, meget, meget stor tro på, at hvis man kan få nogen af dem, der befinder sig uden for arbejdsmarkedet, tilknyttet arbejdsmarkedet via en rigtig virksomhed, altså i stedet for, at vi laver flette pettirør og kurser, eller find din indre hund eller kat eller et eller andet. Det er 5 år. Ja, det er 5 år. Og jeg ved, at 99,8% af de mennesker, jeg sidder og snakker med hver dag, de vil rigtig, rigtig, rigtig gerne have et job. Og de vil rigtig gerne have et ordentligt job. De er hamrende trætte af at gå fra den ene praktik til den anden praktik, til nytteaktivering og til hvad det ellers sidder. Og de giver det bare ingenting. Så jeg tænker, måske skulle I begynde at regne på alle de gratis indsatser, som I indfører. Hvad betyder det egentlig for det ordentlige jobmarked? Jeg har været med ude og en dags tid på det der hedder nyttejob oppe i Vejle Kommune. Og med al respekt for det masser af det gode arbejde, der bliver lavet, så tror jeg ikke, efter min bedste overbevisning, jeg mener, vi har 30 eller 35 eller sådan i nyttejob i Vejle Kommune, der var ikke ret meget af det arbejde, der blev udført af ordinære job, hvis det var sådan, vi ikke lavede. Og så handler det om at opkvalificere vores egne, fordi vi kommer ikke til at vinde en lønkonkurrence med nogle af de andre lande i verden. Altså, vi bliver jo aldrig billigst. Men det er heller ikke det, vi er blevet rige af indtil nu. Det er sådan set, at vi har brugt nogle krudt på uddannelse, og ikke bare til de få, men til alle folk, næsten. Hvad så, Jens Ejner? Du blev spurgt, støtter du DA's udspil? Jeg støtter ikke DA's udspil, og det er ikke Venstres politik, og det tror jeg sådan set heller ikke, det bliver set i forhold til det. Det kan vi jo sikkert blive enige om. Så er vi faktisk enige om det. Så er vi ikke grundlæggende på, at det der med, at man har en dagpengeperiode på 2 år, at det skal man holde fast i. Men det der med den der optjeningsperiode, der bliver jeg noget mere tøvende. Jeg kan godt forstå det, som Harald Børsting er ude at sige i formiddags, det der med, at vi skal sørge for at tilrettelægge vores systemer sådan, at det kan betale sig at tage et stykke arbejde i et kort stykke tid. På lager til arbejde til 180 kroner i timen. Ja, det. Ja, det er nok ikke helt rigtigt, vel? Det er omkring de 140 kroner i timen, de får. Og det her slagteri, det har jo store udfordringer. De får jo det ene påbud efter det andet. Er det sådan, vi ønsker de danske arbejdspladser? Og hvis vi bliver ved med at leve i den her åbne verden, som jeg også hører dig sige, vi skal, så er der kun én eneste løsning på det problem, og det er, at de folk, der kommer hertil, de skal have den samme løn. Fordi så kan vi godt konkurrere. Og derfor så vil jeg ikke høre mere om slagterier, eller rengøringsbrancher, eller hoteller,
før jeg også har fået at vide af NNF, at de faktisk ikke kan stille med de folk. Eller at det er fordi, at de faktisk ikke lever op til gældende overenskomst. Der er de, det er ret tosset, også de folk, der bliver nødt til at melde sig fuldtidsledige, fordi de ikke kan få flere supplerende og alle de der ting. Ja. Men tak for det. Og så tror jeg, at vi går en spændende tid imod. Jeg er sikker på, at vi kommer til at løbe på hinanden derude på gader og stræder. Og jeg er også sikker på, at hvis der er nogen, der nu sidder og synes, at det kan også næsten være ligegyldigt, om det er rød eller blå, så håber jeg da i hvert fald, at de næste par måneder kommer til at illustrere, at det ikke er helt ligegyldigt. Tak for debatten.